godt tænke mig, at du sagde, det var det, du prøvede at rise op helt i starten. Hvad er det for nogle trusler, kan man sige, der er i Bøgebjergområdet? Eller hvad er det for nogle ting, man skal være opmærksom på? Og hvad er det for nogle muligheder, der er? Altså, trusler er jo en voldsom ting at fyre af, men jeg har ingen tvivl om, at i forbindelse med de seneste budgetforhandlinger, der var skolens bevarelse jo en stor kamp. Og den var jo i spil lige frem til målstregen. Samtidig ved vi, at der på fritidsområdet planer om besparelser, og det kan den lokale idrætsforening og den lokale idrætshal jo meget nemt også blive ramt af. Så derfor, og det er også et samspil, ingen skole, ingen hal. Så derfor synes vi, at vi vil have de mange gode kræfter, der er her i området, frem i lyset ved det arrangement, vi har her i dag. Og vi har jo vist igennem de senere år, at vi kan. Det er jo ikke en tilfældighed, at området er blevet udnævnt til årets lokalsamfund i 2013, og idrætsforeningen er blevet udnævnt til årets forening i 2014. Så vi har vist, at vi kan stå sammen, og vi har skaffet mange penge til rigtig mange gode formål her i området. Og det tror jeg også på, at vi kan fremadrettet. Og nu skal vi bare på landkortet og vise, at vi kan endnu mere. Hvad er dine forventninger til, at du går ind i sådan en proces, som Bøgebjergområdet er gået ind i, at være med i det her proces? Min forventning er det er at få aktiveret de ressourcer, som vi ved, der er her i området. Og ved at skabe nogle nye netværk på tværs af de eksisterende, så får vi nogle synergieffekter frem. Og så får vi de rigtige og de gode idéer på bordet. Og for sagt, får vi bare sat 10% af aktiviteterne i gang her med Bøgebjerghallen som omdrejningspunkt. Så har det været en fantastisk eftermiddag. Jamen det tror jeg, der gør, fordi at alle folk er jo mødt op frivilligt, og alle folk har meldt sig frivilligt til de grupper, de nu har meldt sig til, og på en eller anden måde så forpligter det alligevel, så jeg tror, det er de færreste, der har lyst til bare at give op bagefter og sige, nej, det kunne vi så ikke rigtigt. Så et eller andet tror jeg, alle vil barsle med, og det vil så også betyde positive udvikling her for Bøgebjerghallen og hele området.